Hallo Jonas! Mia, Jonas, jeg startede en video på YouTube. Vi er i gang med en video lige nu. Det er ikke løgn. Det er ikke løgn, Christina er en døv lille pige, hun kan ikke høre en skid. Hallo, venner, jeg har startet en video på YouTube. Hallo, jeg har startet en video på YouTube, ikke også? Lige nu, der sidder jeg og optager jer to på YouTube. Jonas, sig noget sjovt. Nej, det kan du ikke, du er min fætter. Hallo Mia, luk Christina ud af... Hey, Jonas, ring mig op, hvor det kun er dig, Mia og mig. Hej YouTube, glemte jeg lige at sige, men... Jeg laver en Skype-aftale. Nå, men det er så snakker med min fætter, derfor der var så meget larm. Og det er ikke noget godt. Vel? Nej, det er det nemlig ikke. Nå, vent, vi skal lige høre dem snakke igen. Vi skal over til Jonas er min fætter. Ikke så klog! Så vi lige ser dagens outfit. Grønne bukser, blot her. Ja. Tegnens trøje, en ny kæp. God stil. Hvad hedder det? Jeg skal lige med fedt at ringe mig. Nej, for det er ikke PO. Undskyld YouTube, jeg kommer lige tilbage igen. Jeg skal lige hente noget. Nej, I kan ikke se mine fætter, desværre. Nu må jeg lægge min kærte. Hey Jonas! Hvad så venner? Jeg har drukket en bajer. Hallo Mia, må jeg snakke med Bob? Du får tilbud for den røv, som du har.